I nutidens spilleverden er der jo egentlig mange ting at spille på. Du kan spille 24/7, og det er ikke kun i casinoer eller kioskerne mere. Det er nemlig også både på computerne og på din mobil. Du kan spille på alt, lige fra kortspil til spilautomater til fodbold, og du kan også spille på håndbold. I den her film der vil vi vise, hvordan unge typisk falder i ludomanifælden og får udviklet en trang til at spille hele tiden. Kom igen. Morten, kan du godt oprette en bruger for mig på Bet365? Der er 1000 kroner i startbonus. Ja, selvfølgelig. Du skal bare ikke også få for meget. Hey, hvad så? Nej, ikke så meget. Bare lige oprette mig på Bet365. Men jeg fik min bror til at gøre det. Der var startbonus på 1000 kroner, så vi har sat 1000 kroner ind, så får man 1000 oveni. Så, men jeg vil selvfølgelig kun spille for lidt af det til at starte med. Jeg har allerede lavet min første odds, så for 10 kroner. Det er bare noget, der er noget tennis på, og så lidt fodbold og noget, så også sådan nogle online spil. Det var League of Legends. Så, men ja, vi ses i morgen. Ja. Ja. Yes. 1-0. Yes. Yes. Yes! Hallo? Jeg har vundet over 1000 kroner. Jeg har altså havde 4 kampe, som jeg fortalte om i går. De er fandme gået hjem. Ja, vi er godt den 6 om morgenen. Den er gået hjem. Det er helt vildt. Ja, vi ses i skolen. Hey, Whisky. Hvad så? Hey. Er du frisk? Nej. Nå. Du vækker tidligt, Ja, eller hvad? du vækker mig ligesom klokken 6 om morgenen. Jamen, jeg vandt fandme 1000 på odds, mand. Ja, det kunne jeg høre i hvert fald. Ja, for en 10'er, det er helt vildt. Jeg ramte 2 udgør det. Hvad så? Odds du så for mere i dag, eller hvad? Ja, jeg tror, jeg spiller for en 50'er, bare for at øge spændingen lidt, ikke? Ja, det er også klart, når du vandt 1000 kroner, kan du godt smide lidt ekstra i. Ja. Bare en lille smule. Ja, skal vi gøre med sted? Ja. Kom nu. Kom nu. Kom nu, mand. Nej. Nej. Åh, mand. Du må stoppe nu bare. Kom ind. Ja, så? Hvad så? Er du klar til træning her? Ah, det er sgu ikke for godt i dag.
Hvad? Har det ikke så godt, desværre. Ej, kom nu mand, der spiller med alt muligt. Ja, jeg ved det godt, men jeg er ikke helt på toppen. Desværre. Så jeg skal bare køre alene til træning i dag. Ja, det bliver du nok nødt til. Det er sgu ked af. Har virkelig ondt i mere. Jamen, skal vi så følges i skole i morgen? Ja, det kan vi godt. Er du sikker? Ja. Det er, hvis jeg er blevet frisk nu. Ja, okay, men vi ses så. Ja, vi ses. Jeg siger bare, hvad du skal til det spil nu. Skriv Ja. til dig, hvis det Fint nok. Vi ses. Ja, vi ses. Nej! Nej, man. Fuck. 1000 kroner. Nu er det nok, mand. 22.000 i underskud. Jeg er færdig med det her. Du kan nyde din pension i mange år fremover. Bestil et Service 5 Plus eftersyn i dag. Jeg kan ikke, mand. Jeg bliver nødt til at spille.